Vi står her med Andreas Kilderik, der starter ind i det centrale forsvar i dag. Hvad forventer du af kampen i dag, Andreas? Jamen, jeg forventer, at det bliver en svær kamp. Pokalkampe, de er altid rigtig svære. Vi kan også se mod Hedensted. Svært at få spillet til at fungere meget hen ad vejen, men jamen, jeg er sikker på, at hvis vi spiller det fodbold, vi gerne vil, så kan vi også tage herfra med en sejr. Men det bliver svært. Det bliver rigtig svært i dag. Varde er et oprykkerhold, men man har gjort det rigtig godt. Kender du noget til modstanderen mere end man kender til alle andre hold i anden division? Nej, jeg kender ikke rigtig noget til Varde. Jeg kan bare se ud fra deres resultater, at det er et udmærket hold. Det er ikke bare et hold, man bare lige går forbi med 3 point, men nu må vi se. Yes. Du starter ind i det centrale forsvar sammen med Anders Vestergaard i dag. Du har fået nogle indskiftninger på nogle lidt uvante positioner. Er det rart at komme ned i det centrale forsvar igen? Ja, det er selvfølgelig altid rart at komme tilbage, hvor man hører til, men det har været lidt sjovt at komme ind på kanten. Nu glæder jeg mig bare til at bevise det dernede, jeg hører til. Og forhåbentlig kan jeg få et godt samarbejde med Anders Vestergaard på køret i dag. Fantastisk. God kamp. Tak skal du have.